Hvordan tilmelder jeg mig den 2-årige HF? Det gør du på den måde, at du går på internettet, og så skriver du www.optagelse.dk, og så følger du de anvisninger, som der ligger på siden. Du skal vælge en ungdomsuddannelse, og så skal du fortælle, om du er over eller under 18 år. Hvis du er over 18 år, så laver du bare hele tilmeldingen selv, logger dig på ved hjælp af din NemID, og så vælger du den skole, som du søger som første prioritet, og svarer på alle de spørgsmål, du bliver bedt om. Hvis du er under 18 år, så skal du have fat i din UU-vejleder. For så skal du nemlig ansøge sammen med din UU-vejleder. Det er ikke noget, man kan gøre selv. Så langt hen ad vejen er det UU-vejlederen, der faktisk søger på dine vegne. Kan jeg være sikker på at komme ind? Når vi modtager din ansøgning, så kigger vi på den. Og så ser vi, om de adgangskrav, som vi jo stiller for at komme ind på den 2-årige HF, om du opfylder de adgangskrav. Og hvis det ser fint ud alle sammen, så får du ret hurtigt, efter at du har sendt os din ansøgning, så får du et svar, hvor der siger, tak for din ansøgning, vi glæder os til at se dig, du kan godt regne med, at du er optaget. Hvis vi er lidt usikre, nogle af dine karakterer måske ikke er så gode, nogle steder osv., så kan det være, at vi vil have dig til en optagelsesprøve, en optagelsessamtale. Ja. Og så bliver du testet på forskellige ledere og kanter, og så er det afhængigt af resultatet af det, om du bliver optaget eller du ikke gør. Hvis jeg er usikker på mine kvalifikationer eller noget andet, er der så nogen, jeg kan henvende mig til? Ja, du er meget, meget velkommen til at henvende dig til HF-vejledningen, enten her i Hillerød eller i Helsingør. Og så vil vi meget gerne kigge på dine papirer og prøve allerede her at vurdere, om du er optagelsesparat eller om du skal kvalificere dig yderligere. Og vi vil også gerne guide dig til, hvordan du søger helt konkret på optagelse.dk.